Med implementeringen af emissionsbestemmelserne Euro 5 i 2009 blev bilproducenter forpligtet til at reducere emissionen af faste partikler væsentligt i alle nye køretøjer. Denne slags udslip er særligt høje i dieselmotorer på grund af måden, de fungerer. Dette medfører udviklingen og implementeringen af dieselpartikelfiltre, også kaldet DPF, i disse køretøjer. Deres grundlæggende design starter med et udstyringssystem med to lambasonder og en elektronisk styreenhed, hvor i katalysatoren er blevet udskiftet med et modul, der består af en bredbåndslambasonde, en oxiderende forkatalysator, et dieselpartikelfilter, en differenstryksensor med dens forbindelsesrør foran og bagved filteret, samt en temperatursensor. Deres grundlæggende funktion er enkel. De faste partikler, der følger med udstødningsgasserne, opsamles i filteret, mens de katalyserede gasser trænger ud i atmosfæren gennem filterets porøse vægge. Når mængden af partikler, der er opsamlet i filteret, når et bestemt niveau, sender differenstryksensoren et signal til den elektroniske styreenhed om at starte filterregenereringsprocessen. Regenereringen finder regelmæssigt sted i intervaller på 400 km til 800 km alt efter kørselstypen. Det indebærer stigning af udstødningsgassernes temperatur til den temperatur, hvor hvilken kulpartiklerne selvantændes, som er omkring 550 grader. Dette sker ved hjælp af specielle motorstyringsprogrammer, der inkluderer ændringer af antallet af starter efter indsprøjtninger. Den øgede temperatur brænder kulpartiklerne i filteret og omdanner dem til kuldioxid, sender dem ud i filteret i gasform og efterlader filteret rent og klart til at fortsætte med at opsamle partikler. Regenereringsprocessen efterlader altid en lille aflejring i filteret, som gradvist blokerer porerne i filtervæggen. Det betyder, at det skal udskiftes ca. hver 80.000 til 140.000 km. Make sure you come back to Garage Guru's CSI to see how we explain more warranty claims. We are Garage Gurus. Join our community. Follow us on social media. Thanks for watching this video. The video description contains all the relevant links. Don't hesitate to like, subscribe, and be notified when we post new content. Also, check out our Garage Gurus online course catalog.